Vi skal have for 16. gang uddelt læsernes bogpris. Og det gør vi jo sammen med Berlingske Tidende og Litteratursiden. Det samarbejde er vi super glade for. Der er 100.000 kroner til vinderen. Og en kæmpe ære, fordi det er læserne. Jeg skal ikke opholde jer voldsomt længe, fordi jeg har sikkert, som I også har, glædet os til at høre motivationen for, hvorfor vi har vundet, eller hvem der har vundet, og hvad man kan sige. Til det har vi altid en litteraturredaktør for Berlingske, og det er Jeppe Bangsgaard, som jeg gerne vil invitere herop. Ja, og læsernes bogpris går i år til Jens Andersen for biografien. Og det er selvfølgelig for biografien Kim Larsen, Min unge år. Det her det er ikke sangen om Larsen, det er sangen om Andersen. Jeg vil dog ikke synge den. Da nyheden i efteråret tikkede ind om, at Jens Andersen var i gang med at skrive en Kim Larsen-biografi, var min umiddelbare reaktion, selvfølgelig. Selvfølgelig skulle den bog skrives af ham. Jens Andersen har en helt enestående evne, når det kommer til biografier. Det har han bevist i bog efter bog. I store værker om forfattere som Thit Jensen, Tove Ditlevsen, H.C. Andersen, Ole Lund Kirkegaard og ikke mindst Astrid Lindgren. Og i en bog om fodboldspilleren Frank Arnesen, og som forfatter til bøger om dronning Margrethe og senest kronprins Frederik, kan Jens Andersen jo ligefrem kalde sig kongelig hofleverandør af biografier. Jens, dit blik for den gode historie, for bøger, der rammer en bred almen interesse, er uovertruffent. Dit talent for at komme ind, hvor andre ikke har været, eller levere en del af historien, vi ikke kendte før. Din evne til at få idéer til bøger, hvor man tænker, selvfølgelig, hvorfor har ingen dog fundet på at skrive den før? Men denne gang var det ikke dig, Jens, der valgte Kim Larsen. Det var Kim Larsen, der valgte dig. I årevis har journalister og biografiforfattere forsøgt at få lov at skrive den store bog om vor tids største danske sangskriver. Forgæves, for Larsen gad det ikke. Men Jens Andersen vil han gerne have. Selvfølgelig vil han det. Kim Larsen havde, ligesom tusindvis af andre danskere, læst dine biografier og kunne lide, hvad han læste. Kim Larsen var et litterært menneske, hvad der jo også fremgår af Kim Larsen, Min unge år, din bog om ham. Han elskede at læse og kunne sine klassikere på fingrene. Så skulle der skrives en bog om ham, skulle det være god litteratur. Og det skulle Jens Andersen være garant for. Netop det litterære er en strøm i alt, du har skrevet, Jens. Du er Ph.D. i nordisk litteratur, og det mærker man på den allerbedste måde. Du ved ganske enkelt, hvad du skriver om, har litteraturhistorien som en naturlig referenceramme. Men den akademiske pondus har det for nogen også med at føre til et knudret akademisk sprog, hvor trangen til hele tiden at nuancere står i vejen for historien. Sådan er det ikke for dig. Du skriver ikke mudret, men mundret, elegant og altid med et humoristisk twist. På en måde, så alle kan være med, i en grad, så folk, der ellers ikke har åbnet en bog i årevis, pludselig springer ud som læseheste. Jeg er sikker på, at det også er noget af det, der gør, at du med næsten hver fjerde stemme er den overbevisende vinder af Læsernes Bogpris 2019. Jens Andersen får desværre til at glide let, uden at det bliver dumt eller banalt. Man mærker den legesyge dreng, Jens Andersen stadig er, selvom han for længst har rundet de 60. Mon ikke, det alt sammen er noget af det, Kim Larsen har set i dig, Jens, og måske genkendt fra sig selv. Kim Larsen formåede om nogen også at forene det dybe med det folkelige. At bevare en drenget begejstring og åbenhed. At ramme melodier og tekster, som alle kunne synge med på, men som samtidig har den kvalitet, der gør, at sangene bliver stående. Selv havde Kim Larsen ikke altid så høje tanker om sig selv og sin kunde. Som han siger et sted i Kim Larsen, Min unge år. Jeg har altid været pissemisundelig på Frank Jæger og Eik Skalø, som kunne lave rigtig poesi, hvor det usigelige bliver fortalt. Musikken er i deres digte. Det har jeg aldrig kunnet. Jeg fortæller historier, ikke?
Jeg er den forfatter, jeg engang gerne vil være, men som ikke kan sætte sig ned og skrive en historie, ikke engang en novelle. Til gengæld har jeg altid kunne lave historier i sange. Det er fordi, jeg har musikken i mig. Det er den, der bærer mig afsted. Og sikke sangen, der kom ud af det. Alene eller sammen med Gasolin. Tag nu bare Kvinde min, Papirsklip eller Midt om natten, for ikke at nævne om lidt, som Kim Larsen skrev sammen med Leif Sylvester, og som er blevet en yderst populær begravelsesang. Netop den sang, Om lidt, eller Om lidt er vi borte, som den ofte kaldes, blev alt for aktuel i samarbejdet mellem Kim Larsen og dig, Jens. For pludselig var han der ikke mere, Kim Larsen. Han døde 30. september sidste år. På det tidspunkt havde I nået at mødes 7 gange i Larsens køkken. I gik kronologisk frem i hver møde og nåede ikke længere end til 1970, lige omkring etableringen af Gasolin. Biografien blev derfor en helt anden bog, end det, den var tænkt som. Den blev ikke en biografi om et helt liv, dårligt nok om et halvt. At du alligevel kunne få en hel støbt bog ud af det, viser dit format. Det samme gør det, at du så helhjertet har afvist at skrive en opfølger. Det kunne du sagtens have gjort. Du havde kilderne, og om nogen også erfaringen med at skrive om afdøde kunstnere. Kim Larsen, min unge år, blev sidste års største bestseller og solgt i over 120.000 eksemplarer. Det kunne have fået mindre noble typer til at øjne muligheden for en runde mere. Men I havde en aftale, du og Kim Larsen. Så vidt, så godt, Larsen, kunne man sige, for at citere det, du sagde til ham i bogens epilog fra jeres sidste møde. Nemlig, og nu begynder det at blive spændende, svarede Larsen der i køkkenet. Det her var nærmest en Gusevs-agtig slutning. Nej, nej, du, ingen slutning. Snarere en mellemregning. Opholdet hos kyklopen. Og næste gang handler det om, hvordan jeg slap væk, sagde Larsen. Der kom desværre ikke en næste gang. Men heldigvis var I nået langt nok på jeres odyssé til, at det kunne blive til en bog. Hjerteligt tillykke med læsernes bogpris, Jens. Så. Ja, I må undskylde, at jeg ikke står med blomsterne, mens jeg holder tale. Men jeg er glad for dem. Jeg har spekuleret en del over, hvad Kim Larsen mon ville have sagt til, at hans erindringer nu får læsernes bogpris. De sidste 30 år af sit liv, der sagde han jo venligt, men meget bestemt nej tak til enhver form for udmærkelse. Lige fra diverse music awards til hædersydelser fra Statens Kunstfond. Selv noget så relevant som en sprogpris frabad han sig. Og dengang i 80'erne, da regenten bankede på med ridderkorset, der lød svaret, nej tak, ordner, det hænger man på idioter. Alligevel bilder jeg mig ind, at spillemanden lige nu, i dette dirrende øjeblik, sidder deroppe i sin himmel, og selvfølgelig lader han, som om han er ligeglad, men inderst inden er han svært tilfreds. For Larsen, han havde jo en litterær ambition, som også Jeppe Bangsgaard sagde med sine erindringer. Når nu beslutningen var taget, og
spillemandens minder i flygtig, mundtlig form skulle løftes over på papir i noget så bindende som en bog, jamen så skulle det fandme også være ordentligt. Læserne måtte hverken snydes, skuffes eller bindes for mange løgne på ærmet. Den betydning litteratur havde for Kim Larsens liv og værk, jamen det formulerede han selv allerede som 19-årig på Askov Højskole i et brev hjem til mor hjemme på Mågevej. I deres meget tætte korrespondance der det år 1964-65, der havde hun på et tidspunkt beklaget sig over sin ensomhed, hvorefter Kim kom med følgende råd. Hvis du længes efter selskab, mor, så husk, at bøgerne ofte er langt bedre at tale med end mennesker, fordi bøgerne er ærlige og trofaste. Et liv uden litteratur var utænkeligt for Larsen, der altid havde gang i flere bøger på én gang. Og når han skulle på turné, så røg der mindst 3 romanklipper der ned i oppakningen, så han ikke risikerede at løbe tør på hotelværelset eller i nederste køje bag i turbussen. Den mand, jeg mødte og havde 7 lange samtaler med i foråret 2018, han var ikke kun bogsluger. Han var jo også yderst flittig sangskriver, og han var forfatter af den slags, som aldrig udgiver en bog, men har det hele i kæften. En mundtlig fortæller, en skjald, og som han så selv tilføjede med glimt i øjet, i lige linje fra Homer. Kunsten at fortælle, den havde Kim lært sig tidligt i livet. Ude på landet i de lange sommerferier i Kerteminde, ved at lytte til sin belæste, religiøse skolelærer-morfar. Og så inde på Stenbroen, i gader og gårde i Nordvest, hvor lidt ældre slyngler i kvarteret som Socialbenny, Jørgen Træfod, Sorte Kaj, Teddy, Palle og Arli, alle sammen kunne den episke kunst at prale, lyve og fortælle vittigheder isprængt den der blanding af Storm P-humor og svejerslang, som Larsen bare elskede. Det var i bund og grund alle disse gamle nordvestdrenges folkelige fortællekunst, Larsen jævnligt opsøgte på værtshuse, og gerne om natten i de barmhjertige timer mellem 2 og 5, eller fra 2 og 5, hvor borgerskabet sover, og de udstødte og søvnløse, originalerne og excentrikerne, sætter hinanden i stævne i ly af halvmørket og ølflaskerne. Larsen sad og sugede til sig, lod sig inspirere og tog brokker af sætninger og samtaler med hjem til sit musikalske hjørne i stuen på første sal. Men heller ikke på værtshuset, eller Bodega-universitetet, som Larsen kaldte det, var der længere så sjovt, som der havde været engang. Som han sagde til mig, vi fortæller ikke noget selv mere, vel? Vi sidder hellere og hører på. En passiv kultur, hvis du spørger mig. Der er blevet tavst på værtshusene, hvor ingen længere folder sig ud i mundtlig fortælling. Det talte ord er skarpt på retur. Det uden sammenligning mest slidte bogværk i Larsens reoler, den roman, han nåede at føre flest samtaler med, var Lykkeper. En fuldskale dannelseshistorie, et bredt og dybt mandeportræt og en grum familie- og far-søn-historie, der fulgte Larsen tæt gennem hele hans voksne liv. Det var et stykke litteratur, Larsen altid tog frem og læste i, når tilværelsen var ved at falde fra hinanden, og han eksistentielt set følte sig i tårene. Så blev Per Sidinius kaldt frem for Larsens indre blik. Jeg kan altid finde nye lag i den bog, sagde han. Og Larsen læste jo ikke kun Pers livshistorie, sådan som nogle mennesker læser Bibelen, altså for at finde trøst og styrke, men også for at blive klogere på sig selv og sin situation.
når tilværelsen igen havde forandret sig radikalt. For eksempel i 1971, da Larsen havde kvittet skolelærerkarrieren og trukket sig ud af sit første ægteskab og kernefamilieforsøg, mærkede tvivlen rase i sig, men i et langt brev til mor i 1971 alligevel besang sit nye, frie og musikalske liv på Christianshavn med ordene: "Jeg er storbyens Odysseus, der skider på autoriteter og gør, hvad der passer mig, og jager lykken som en lykkepær." Og meget længere nåede vi ikke, Larsen og jeg, desværre. Næste år er det 30 år siden, jeg udgav min første biografi, Tit den sidste valkyrie. Tit Jensen var jo en særdeles produktiv forfatter til historiske romaner. Hun påstod frejdigt, at hver enkelt bogs hovedperson, Stygge Krumpen, Jørgen Lykke, Valdemar Atterdag, i fuldt harnisk havde banket på hendes hoveddør en sen nattetime hjemme på Toftegårds Plads og bedt netop hende om at skrive deres livshistorie. Så langt ud er jeg ikke kommet endnu. Men jeg lærte allerede dengang i arbejdet med at skrive om Tits liv og værk, at der skal to til at skrive en biografi. Den, der skriver, og den, man skriver om. Der er altid stærke og frugtbare kræfter på spil i den proces, hvad enten man skriver om en kunstner eller en kronprins. Og så er det jo alligevel lidt af en retorisk tilsnigelse, for der skal jo i virkeligheden, og den må man aldrig glemme, mange flere mennesker til at lave en biografi. Kim Larsen, mine unge år, var aldrig blevet til uden at Kim Hundevats fra Politikens Forlag havde fået ideen og med stålsat stædighed bragt Larsen og jeg sammen omkring et køkkenbord. Og bag forlagschefen stod, da det virkelig gjaldt, et formidabelt velsmurt maskineri af redaktører, produktions- og salgsfolk. Uden velvilje og koncentreret læsen med hen over min skulder af Kim Larsens nærmeste, Liselotte, Hjalmar, Louis og manager Jørgen Ørn, var der heller aldrig blevet en bog ud af spillemandens mundtlige beretninger om sine unge år. Og uden min egen families forståelse og opbakning, var det sørme heller ikke gået. Af hjertet tak til Jette, som sidder dernede, og i lige så mange år, jeg har skrevet bøger, jo ikke bare har holdt det og mig ud, men til med hver eneste gang været min allerførste kloge, kærlige læser. Dermed er jeg fremme ved de måske allervigtigste aktører i selve denne her bogpris sammenhæng. De usynligt tilstedeværende i aften, læserne. Uden hvem jeg og andre forfattere aldrig var fortsat med at skrive. Og der heller ikke fandtes forlag, boganmeldelser, litteraturtillæg, boghandlere og biblioteker. Så tak, læsere. Ikke bare for jeres bogpris, men også for, at I stadig findes, og vi kan mødes i bogen, i avisen og ude på landets biblioteker. Tak.